Da skal vi i gang igjen, men først vil jeg takke alle dere for en fantastisk flott deltagelse i gjennomgangen av eksempelet, og takke for alle de gode innspillene, og jeg hadde det veldig hyggelig og trivelig og lærerikt, og jeg håper dere hadde det også, så tusen takk til dere for det. Vi skal over på neste punkt i programmet. Og dette er noe av det aller gøyeste. Og Jakob er så god på det. Mål med mening. Vær så god, Jakob. Takk. Nå skal vi tale om det som er, efter min mening, det mest interessante og det mindst vigtige. Målinger er vældig interessante. De er så interessante, at vi har en tendens til, nogle af os, at bruge alt for meget tid på målinger, og alt for lidt tid på forbedringer. Desværre er målinger nødvendige for, at vi kan forbedre. Hvis vi ikke kan måle, så ved vi ikke, om det, vi ønsker at forbedre, bliver bedre. Og derfor er målinger vigtige, men ikke det vigtigste. Så husk det. Mange af os er vant til at få præsenteret kvalitetsdata i en form, som ligner denne. Kan I genkende denne type præsentation af data? Figuren viser forekomsten af en bestemt type uønsket hændelse. Så hver måned tæller man, hvor mange har vi haft af disse uønskede hændelser, og det illustrerer man på søjlediagrammet. Så i februar måned, der var der 5, og i marts måned var der 8, og i april var der 14, og så videre. Det her, det er en avanceret graf, fordi der er også lagt en vandret streg ind. Og den vandrette streg, den repræsenterer vores målsætning. Altså det niveau, som vi ikke ønsker at overskride. Vi ønsker højst 10 uønskede hændelser om måneden. Det er det acceptable. Og er vi over 10, så er det uacceptabelt. Det er resultatet af en øvelse, der ligner den, I lige har været igennem, at vi har fastsat en målsætning og nogle indsatser. Så her har vi altså en målsætning, højst 10 uønskede hændelser om måneden. Og så bruger vi figuren til at illustrere, hvornår vi overskrider grænsen. Og så bliver søjlen rød. Jeg kalder denne præsentationsform for datadrevet vildledelse. Ikke fordi den er forkert. Det er jo faktuelt korrekt, at 14 er uønsket og 4 er acceptabelt. Men jeg kalder det datadrevet vildledelse, fordi formen på præsentationen frister os til at handle uhensigtsmæssigt. Den frister os til at lede vores organisation med dårlige beslutninger. Det, der sker, er, at så længe vores målinger er grønne, så er vi tilfredse, og så gør vi ingenting. Men i det øjeblik, den måned, hvor vi har et tal, som er rødt, så larmer alle alarmerne, og vi begynder straks at udvikle handlingsplaner og at ændre i vores organisation. Og som vi kan se her, det synes som om det virker. Den var 14, vi gjorde en hel masse, så blev den 4, og 9, og 6, og 10. Alle er glade, indtil den pludselig bliver 12. Vi må gøre noget. Så gør vi noget igen, og det ser sandelig ud, som om det virker. Denne måde at lede sin organisation på, kaldte Deming for tampering. Tamper betyder at fifle eller fuske eller misbruge data. Og problemet er, at vi betragter de røde tal, som om de er noget særligt, og de grønne, som om de er særlige på en anden måde. Og det er ikke tilfældet. Hvis vi kigger på de samme data med en anden metode, som Deming anbefaler os, så ser det sådan her ud.
Når jeg kigger på et kurvediagram, som ser sådan ud, så føler jeg ro. Ro. Kan I mærke det? Frem for den her, hvor jeg føler panik og begejstring. Panik og begejstring. Her, der får jeg ro. Her ser jeg en proces, som i sin helhed fungerer tilfredsstillende, fordi det gennemsnitlige niveau, det ligger inden for det acceptable. Tilfældigvis har vi nogle gange 14 hændelser, og nogle gange 2. Men det er tilfældigt. Så kan vi diskutere, om vores niveau er rigtigt. Vi vil have niveauet ned. Men vi kan ikke forbedre denne her proces, den kvalitet, som processen udtrykker. Det kan vi ikke forbedre ved at reagere anderledes på de røde end på de grønne. Det er en forkert, en dårlig strategi. Så jeg vil gerne lære jer her i den næste halve time at kigge på data på en anden måde, end I måske er vant til. Jeg vil have jer til at fremstille jeres data i kurvediagrammer, og jeg vil have jer til at undersøge, om den variation, I ser i data, den variation, der er over tid, om den kan beskrives ved tilfældigheder, eller om der er andet end tilfældigheder på spil. Og det er indholdet i Demings dimension om variationsforståelse. Det er at kunne skelne mellem det tilfældige og det ikke tilfældige. Det er afgørende for, hvilken strategi vi vælger, når vi skal forbedre kvaliteten. Om den proces, vi kigger på, varierer tilfældigt, eller om der er bevægelse i data. Forleden dag, der stillede jeg mig op på min badevægt. Jeg skal ikke sige, hvad resultatet var, men jeg steg ned igen, ventede 5 sekunder og stillede mig op på vægten igen. Og ved I hvad? Jeg havde tabt 500 gram. Okay? Så jeg ser frem mod sommeren og badesæsonen med stor fortrøstning. 500 gram på 5 minutter. Hvad kan det ikke blive til inden sommer? Det er det, vi kalder tilfældig målevariation. Det er ikke udtryk for noget særligt. Og hvis jeg begyndte at ændre min livsstil på baggrund af sådan et tilfældigt udsving, hvad ville der så ske? Så ville det blive endnu værre, end det er i dag. Okay? Inden for forbedringsvidenskab, der taler man om mindst 3 syn på data. De 3 vinkler, de 3 blik, de 3 roller inden for dataarbejde. Man taler om forskeren, udvikleren og kontrollørens eller bogholderens syn på data. Opdelingen stammer fra en artikel fra 97, hvor en gruppe læger, som havde været del af et stort forbedringsprojekt i en amerikansk hospitalskæde. Dette forbedringsprojekt var mislykkedes. Det var fejlet, det var kørt i grøften, og de havde ikke skabt nogen forbedringer. Og disse læger, som skriver artiklen, fordi de undrer sig over, hvorfor gik det galt. Og de når frem til en af hovedforklaringerne på, at det gik galt, var, at disse 3 syn på data kom i konflikt med hinanden. Forskerne forstod ikke kvalitetsudviklerne, som ikke forstod bogholderne, kontrollørerne, som ikke forstod forskerne osv. Og disse syn på data kom i konflikt. Man var uenige om, hvilke metoder man skulle bruge til at analysere og præsentere data. Nogle ønsker rød og grøn, og andre ønsker procesdiagrammer, og andre ønsker måske tabeller med p-værdier og konfidensgrænser osv. Artiklens budskab er meget vigtigt. Det er nemlig, at der findes ingen konflikt. Der er ingen konflikt. Disse 3 syn på data er lige vigtige og lige gyldige. Men det er vigtigt, ikke ligegyldige, men lige gyldige. Men det er vigtigt at vide, hvilken opgave man har, fordi metoden afhænger af opgaven. Forskeren er sat i verden for at skabe ny viden. Viden om det, vi ikke ved noget om. I sundhedsvæsenet, der har vi den klassiske problemstilling, hvilken behandling er bedst. Vi har 2 behandlinger, den røde og den blå behandling. Hvilken behandling er bedst? Hvordan afgør vi det? Vi laver en klassisk randomiseret kontrolleret undersøgelse. Og når vi laver en randomiseret kontrolleret undersøgelse, så arbejder vi i laboratoriet. Vi arbejder under kontrollerede forhold.
Vi har inklusionskriterier, vi har eksklusionskriterier. Vi bestemmer, hvilke patienter vi undersøger, og hvilke vi ikke undersøger. Vi bestemmer præcis, hvilken behandling vi giver patienterne, og hvilken behandling vi ikke giver. Vi randomiserer og vi kontrollerer. Denne kontrol med det, den kontekst, vi arbejder i, det gør det muligt at benytte de klassiske statistiske metoder med p-værdier og konfidensgrænser og regressionsanalyser osv. Det er nogle meget stærke metoder, når vi har kontrol med den variation, der er i vores målinger. Når forskeren har gjort sit arbejde, så har udvikleren en helt anden opgave. Hvad er udviklerens opgave? Eller forbedringsagenten? Forbedringsagentens opgave er at implementere den viden. Som jeg sagde i det første oplæg, det handler om hvad og hvordan. Det er fra forskningen, vi ved, hvad der skal til. Hvad er det rigtige at gøre? Men når vi bevæger os uden for laboratoriet, så skal vi finde ud af, hvordan vi får gjort det rigtige for lige netop vores patienter. Tryksårseksemplet. Hvad skal der til at undgå tryksår? Vi skal undgå tryk. Hvordan gør vi det på en neonatal afdeling? Hvordan gør vi det på en ældre medicinsk afdeling? Hvordan er kontekstafhængigt? Men hvad er fælles? Fordi vi ikke arbejder under kontrollerede former, når vi arbejder med udvikling, så duer de klassiske statistiske metoder ikke. De fungerer ikke. Fordi klassiske statistiske metoder, de forudsætter, de har nogle forudsætninger, som vi ikke kan være sikre på at opfylde, når vi arbejder med kvalitetsudvikling i en kaotisk og dynamisk hverdag. Vi kan ikke i kvalitetsudvikling beslutte os for, at vi vil kun give god kvalitet til patienter med hoftebrud, og så dem med hjerneslag, de må passe sig selv. Det kan vi ikke. Vi kan heller ikke beslutte, at vi kun vil behandle patienter, mænd mellem 20 og 40 år gamle. Det kan vi i et forsøg, men ikke i et kvalitetsudviklingsprojekt. Så fordi vi ikke har samme kontrol med kontekst og indhold, så arbejder vi med nogle andre statistiske metoder, og det er dem, som vi skal snakke om. I kontrolsøjlen, eller bogholdersøjlen, der finder vi dem af os, som skal vide, om vi lever op til vores standarder. Det er der, vi finder pressen og offentligheden. Det er her, vi finder ledelserne. Og det er her, vi finder økonomiafdelingen. Og det er her, vi finder os selv, når vi studerer vores eget budget. Kontrollørens opgave er ofte enkel at besvare spørgsmålet, holder vi vores budget, ja eller nej? Jeg har kun én gang mødt en økonom, som forklarede et underskud på budgettet med, at det var ikke statistisk signifikant forskelligt fra nul. Den slags metoder bruger man meget sjældent inden for kontrolopgaverne. Men som jeg indledte med at sige, der er ingen konflikt. Vi har brug for alle tre tilgange til data. Og der er heller ikke, de er heller ikke isolerede søjler. Der er meget overlap, og bruger vi data rigtigt, kan vi bruge dem til det hele. Vi kan bruge dem, samler vi data om tryksår, kan vi skaffe ny viden om, hvad der giver tryksår. Vi kan også bruge data til at vise, at vi bliver bedre til at forebygge tryksår. Og vi kan bruge data til at vise omverdenen, at vi har elimineret tryksårene. Så data samlet klogt kan bruges til det hele. Der er ingen konflikt. Men grunden til, at jeg viser det, er, at det er farligt at tro, at vi kan bruge den klassiske statistik til kvalitetsudvikling. Her skal I se hvorfor. Det er et konstrueret eksempel med fiktive data, og illustrerer en indikator, en måling, hvor vi ønsker, målingen skal være lav. Det kunne være dødelighed, eller tryksår, eller uønskede hændelser, eller infektioner, eller hvad ved jeg. De to figurer, søjlerne og kurven, viser præcis de samme data, men på forskellige måder. Og det illustrerer, hvordan man ved at vise data på forskellige måder kan nå til forskellige konklusioner. Forestil jer, at tallet 111, det første år, er utilfredsstillende. På dette hospital er man ikke tilfreds. Vi ligger for højt. Vi vil reducere vores tal. Og man beder kvalitetsafdelingen udarbejde en handlingsplan, en indsatspakke, som man implementerer den 1. januar 2013.
Og da årsrapporten fra 2013 udkommer, hvornår kommer den? I slutningen af 2014, så ser vi, at nu er kvaliteten blevet bedre. For tallet, som før var 111, det er nu kun 89. Der er sket en markant forbedring, og det er ovenikøbet, og det er for at tilfredsstille forskerne, så er der en p-værdi på, som er meget lav. Så der er statistisk signifikant forskel. Her var kvaliteten dårlig, nu den bedre. Er vi enige? Så kigger vi på den nederste figur, som indeholder præcis de samme data som den øverste. Hvad ser vi nu? Vi ser som før, at gennemsnittet af det første år, det er måske 111. Og gennemsnittet af det andet år er 89. Men vi ser også to vidt forskellige processer. Vi ser, at der er bevægelse i data. En bevægelse, vi overså, da vi nøjdes med at kigge på søjlediagrammet. Som vi overså, da vi nøjdes med at kigge på data for et helt år. For inde i dette ene år, der er der en bevægelse. Data bevæger sig. Og det første år bevæger data sig den rigtige vej. Og det næste år vender vi kurven, og den bevæger sig den forkerte vej. Så ved at kigge på data på en anden måde, så får man noget mere information, som er afgørende, når vi arbejder med kvalitetsudvikling. Så mit budskab er, at til kvalitetsudviklingsformål, så må I aldrig, aldrig, aldrig nogensinde lade jer nøjes med en før- og en eftermåling. Ikke uden at undersøge, om der inde i den måling er en bevægelse. For hvis der er en bevægelse, så er den ene måling meningsløs. Det er meningsløst at udregne gennemsnittet af noget, der bevæger sig. Så til kvalitetsudviklingsformål, der benytter vi altid kurvediagrammer, hvor vi kigger på vores kvalitet over tid, og vi måler hyppigt. Vi måler dagligt, ugentligt, i værste fald månedligt. Hvis vi kommer ud og måler kvartaler eller år, så er det ikke længere kvalitetsudvikling, så er det kontrol. Eller måske forskning. Til kvalitetsudvikling, der måler vi hyppigt. Og begrundelsen er denne, at alt er proces. Min tur på badevægten var en måleproces. Der er indbygget variation. Og det vi så før var processer, hvor der var en variation ud over det tilfældige. Der var en bevægelse. Det der interesserer os, det er at skelne det tilfældige fra det ikke tilfældige. Når vi arbejder med kvalitetsforbedring, så ønsker vi jo netop en variation, der er større end blot tilfældig. Så hvis dette er vores niveau, og vi ønsker at være her, så ønsker vi at bevæge os ikke tilfældigt mod det nye niveau. Og måden at skelne mellem tilfældig og ikke tilfældig er sådan set meget enkelt. Der findes nogle redskaber, som I skal kende, når I arbejder med målinger til kvalitetsudvikling. Jeg nævnte før Schuhart, som opfandt kontroldiagrammet. Kontroldiagrammet har en fætter, som hedder seriediagrammet eller run-diagrammet, som jeg vil introducere jer til, og som er uhyre enkelt og meget, meget nyttigt i enhver måleproces. Seriediagrammet er et enkelt kurvediagram. På x-aksen, der har vi tiden, der går tiden eller rækkefølgen på vores målinger. Og på y-aksen, den lodrette akse, der har vi vores måleværdier. Så tegner vi vores kurve. Diagrammet her kunne illustrere mange forskellige ting. Det kunne være, det illustrerede antallet af uønskede hændelser. Så den første måned, der var der 7, så var der 5 og 3 og 10 osv. Det kunne også illustrere ventetid. Ventetid i akutmodtagelsen. Den første patient venter 7 timer, og den næste venter 5 timer og 3 timer osv. Det kunne også illustrere afvigelsen fra det aftalte, når jeres børn kommer hjem fra fest fredag aften. Hvor mange timers forskel fra aftalt til faktisk hjemkomst. Seriediagrammet kan bruges til alt. Klinisk kvalitetsudvikling, børneopdragelse, hundetræning, skiløb, madlavning, det kan bruges til det hele. Midt i seriediagrammet, der ligger en vandret linje, og det er ikke vores målsætning. Den vandrette linje repræsenterer midtpunktet. Midten af vores målinger. Vi kalder den medianen. Og medianen er det midterste tal i et talsæt.
Så hvis jeg har tallene 1, 2 og 3, hvad er medianen så? 2. Hvis jeg har tallene 2, 1 og 3, hvad er medianen så? Hvad er det midterste tal af 2, 1 og 3? Det er stadig 2. Det er det midterste tal. Hvis jeg har tallene 1, 2 og 18 millioner, hvad er medianen? 2. Stadig 2. I kender gennemsnittet, og nogle af jer kender medianen. Gennemsnit og median er begge udtryk for en middelværdi i et datasæt. Men medianen har den særlige karakter, at den ligger, hvor den ligger. Den er ligeglad med, hvor langt væk de andre målinger ligger. Så selvom en måling lå op på 200, så vil medianen blive, hvor den er. Og det giver os nogle muligheder for at analysere denne her proces, som seriediagrammet præsenterer. Hvis denne proces, vi kigger på, varierer tilfældigt, hvis det er helt tilfældigt, så vil 50% af vores målinger ligge over medianen, og 50% vil ligge under medianen. Og vi ved, at hvis ingen ændrer ved processen, så er sandsynligheden i al fremtid 50-50. Det svarer til at kaste en mønt. Ikke? Sandsynligheden for at få krone er 50%. Hvis vores proces begynder at bevæge sig, at flytte sig, at der opstår ikke tilfældig variation, så vil der i fordelingen af målepunkterne optræde nogle særlige mønstre, som vi kan opdage med nogle enkle statistiske test. Den ene test, eller det ene signal, man kalder det signaler. Det ene signal kalder vi skiftsignalet. Og det er, hvis der i vores proces optræder lange serier, altså lange rækker af efterfølgende målepunkter. Usædvanligt lange rækker af efterfølgende målepunkter. Det svarer til, at vi kaster en mønt. Lad os kaste en mønt 10 gange, og 10 gange i træk får vi krone. Det vil vi opfatte som kunstigt. Det er ikke naturligt. Der er noget ikke tilfældigt på færde her. Er det en falsk mønt? Er der krone på begge sider? Eller hvad foregår der? Hvis vi kaster en mønt 1000 gange, og et eller andet sted finder en sekvens med 10 krone, så vil vi derimod ikke undre os. Det vil være naturligt. Så grænsen for, hvor lang sådan en serie må være, afhænger af, hvor mange målepunkter vi har i alt. Og den grænseværdien kan man slå op i en statistisk tabel, eller man kan beregne den i sit for eksempel Excel eller et andet computerprogram. En anden side af samme mønt, det er, hvis der opstår de her lange serier, så sker der det, at kurven ikke krydser medianen lige så mange gange, som vi ville forvente. Så de to signaler til sammen, hvis det ene eller det andet er opfyldt, så siger vi, at det tyder på, at der i denne proces forekommer ikke tilfældig variation. Og endelig så skal man bruge sine øjne og kigge på kurven. Er der enkeltmålinger, som er markant anderledes og repræsenterer noget særligt? Det er de tre test, vi bruger, når vi analyserer vores seriediagram. Så seriediagrammet er, man kan sige, det er et diagnostisk redskab. Det stiller diagnosen ikke tilfældig variation. Nu vil jeg have jer til at analysere dette seriediagram. Og for at analysere det, skal I have tre informationer. Hvor mange målepunkter, altså hvor mange prikker, findes der på kurven? Hvor lang er den længste serie af efterfølgende målepunkter på samme side af medianen? Og hvor mange gange krydser kurven medianen? De tre informationer skal vi bruge til at afgøre, om der er ikke tilfældig variation. I får et halvt minut til at finde de tre informationer.
Ja. Hvor mange datapunkter findes? 24. Hvor lang er den længste serie? 5. Og hvor mange gange krydser kurven midtlinjen? 12. Her har I resultatet. Og her har I grænseværdierne. I har også grænseværdierne på, I har fået udleveret et stykke papir med en tabel. Den ser sådan her ud. Så her finder I grænserne, at vi har 24 målepunkter. Så grænsen for længste serie, den er 8. Det betyder, at hvis vi havde haft en serie på 9 eller flere datapunkter, så havde der været et signal om ikke tilfældig variation. Eller hvis der havde været 7 eller færre kryds, havde der været signal om ikke tilfældig variation. Men ingen af disse to tests er positive, så konklusionen er, at dette diagram viser tilfældig variation. Så det er den samme proces, der har givet et tital den ene måned eller den ene dag, og har givet et ettal en anden dag. Det er den samme proces. Vi kunne lige så godt have kastet en mønt og fået disse resultater. Og det her, det er vigtigt, når man arbejder med kvalitetsudvikling, at man ved, at hvis denne proces skal forbedres, så nytter det ikke noget, at vi kun arbejder med de få målepunkter, som er på den forkerte side af vores målsætning. Hvis vi ønsker at forbedre denne proces, så skal vi arbejde med hele processen. Vi skal ind og finde årsagerne til, at variationen er, som den er, for det er jo tilfældig variation. Og vi skal finde årsagerne til, at niveauet er, som det er. Jeg plejer at sige, at det vi analyserer seriediagrammer for, det er om, er der niveau, eller er der retning? Der kan ikke være begge dele. Enten er der niveau, eller også er der bevægelse eller retning. Og hvis vi ønsker at forbedre en proces med et niveau, så er det en anden strategi end at forbedre en proces, som bevæger sig. Hvis processen bevæger sig, så skal vi først finde årsagen til denne bevægelse. Kerneårsagsanalyse. Det er det, vi bruger kerneårsagsanalyser. Vi finder årsager til det særlige. Men her er det hele almindeligt, tilfældigt, naturlig variation. En øvelse til, og den foregår på jeres papir. På det samme stykke papir, der er der en tabel med 20 målinger af blodtryk hos den samme person hver dag i 20 dage. Jeg vil gerne have jer til at undersøge, om blodtrykket hos denne person er stabilt. Altså er der et niveau, eller er der en retning? Så I skal tegne diagrammet, og det skal ikke være kønt, det skal bare være hurtigt. Fort. Det får I 3 minutter til cirka. Hvad siger du? Ja.
Jeg kan se, at I ikke er færdige alle sammen. Det gør ikke noget. Det er vældig interessant at se, at her har vi en opgave, hvor hvad er det samme for jer alle. Men den strategi, I vælger til, hvordan I løser opgaven, er vidt forskellig. Der er stor variation i jeres strategi. Denne opgave kan løses på mange måder. Er der nogen, som er helt færdige og så kan fortælle, om der er andet? Er der ikke tilfældig variation i disse målinger? Det er der ingen, der tør indrømme. Men I skal ende med et diagram, som ser nogenlunde sådan her ud, og det er øvrigt det, der er trykt på den anden side af papiret. Den gode strategi, når man skal tegne et seriediagram, det er at begynde med at afgrænse akserne. Så kig på y-aksen og find den laveste værdi og den højeste værdi. Jeg kan se, at nogle af jer begynder jeres seriediagram ved 0. Og så får I altså et diagram, der går sådan her oppe i toppen. Og det samme med x-aksen. Hvor mange målepunkter har vi, der skal være plads til i dette tilfælde 20 målepunkter? Vi har 20 målepunkter. Men i det her diagram, der har vi et særligt fænomen, nemlig at nogle målepunkter ligger direkte på medianen. Dem kalder vi ikke brugbare observationer, og dem ser vi bort fra i vores analyse. Når et målepunkt ligger på medianen, og det er der ofte nogen, der gør, fordi medianen jo ofte er et tal, det midterste tal, så vil det ofte være mindst et tal på medianen. Her har vi altså 4. Og et målepunkt på medianen, det kan vi jo ikke tælle som hørende til den ene serie eller til den anden serie. Så derfor ser vi bort fra det. Der er et spørgsmål lidt bagved, så snakker jeg lige videre, mens du kommer ned til det. Så i det her tilfælde, der har vi altså 16 brugbare observationer. Så vi skal slå grænseværdierne for længste kryds og antal længste serie og antal kryds. Der skal vi slå grænseværdierne op ud for antallet af 16 brugbare observationer. Vi har et spørgsmål. Hallo. Kan du bare gå tilbage og sige, hvordan du kom frem til medianen igen? Hvordan kommer jeg frem til medianen? Ja, det har jeg fået min computer til at udregne. Nej, den enkle måde er at tegne sin kurve først. Og med 20 målepunkter, så ved vi, at der skal være cirka 10 målepunkter over og 10 under. Så I kan jo lægge et stykke papir og trække det ned, indtil I har frilagt 10 målepunkter, så har I medianen. I kan også tage alle jeres data og sortere dem i rækkefølge og finde frem til værdien mellem værdi nummer 10 og værdi nummer 11. Der finder I medianen. Det her seriediagram, det viser altså tilfældig variation. Så det er den samme proces, der har gjort, at denne person ved en måling har et blodtryk på 131, og en anden dag har et blodtryk på 118. Det er den samme proces. Der er ingen tegn eller ingen grund til at tro, at nu at denne person behøver en anden medicinsk behandling, hvis det er det, han får på den dag og på den dag. Det her er en stabil proces, som varierer omkring et niveau på 125. Og så kan vi diskutere, om vi er tilfredse med niveauet. Det afhænger jo af, hvad det er for en person. Til sidst et par eksempler på seriediagrammer fra den virkelige verden. Her viser jeg målinger fra et dansk sygehus, som arbejder med vitalværdier, early warning score, basisobservationer. I kalder det sikkert lidt forskelligt. Men en proces, som handler om, at indlagte patienter skal have målt puls og blodtryk og temperatur osv. hver dag. Indikatoren på y-aksen repræsenterer, hvor mange procent af patienterne har fået målt vitalværdier. Og på x-aksen, der har vi så månederne. Og hvad viser dette seriediagram? Jeg har gjort det let. Når jeg laver seriediagrammer, så har jeg en automatik, der gør, at hvis der er ikke tilfældig variation, så bliver midtlinjen farvet rød. Og signalerne, kan I se, er også skrevet med rødt. Så her er bevis på ikke tilfældig variation. Den længste serie er 11, og det er længere end grænseværdien, som er 8. Og kurven krydser kun 5 gange, og grænseværdien er mindst 11.
så er det gode spørgsmål. Nu har vi altså en proces, som er i bevægelse. Her der er retning. Hvad er så det gode spørgsmål nu? Hvilken retning? Er det den rigtige retning eller den forkerte? Og i det her tilfælde, der er det den rigtige retning, fordi vores proces bliver forbedret. Vi kommer meget tæt på 100%, hvilket er positivt. Det er en procesindikator, som handler om, hvad vi gør i vores arbejde. Resultatindikatoren og det ønskede resultat for denne indsats, det er at forebygge pludselig svær sygdom hos indlagte patienter. Og en mulig indikator til det fænomen, det er forekomsten af uventede hjertestop. Og her på samme sygehus, antal uventede hjertestop hver måned. Og det her seriediagram viser også, som I kan se, ikke tilfældig variation. Det gode spørgsmål er, i hvilken retning? Og hvad er svaret? Den rigtige retning. Det går ned. Så her har vi en meget smuk sammenhæng mellem proces, der bevæger sig den rigtige retning, og resultat, der bevæger sig i den rigtige retning. Og det her, det er jo oplagt at hænge det på sin driftsmålstavle, sin styringstavle, og hænge de to diagrammer over hinanden, så man kan se tidsmæssigt, er der en sammenhæng. Vi skal huske, at dette er ikke bevis for, at det er vital værdier, at det er observationerne, der har gjort, at der er færre hjertestop. Vi kan ikke bruge seriediagrammer til at bevise årsagssammenhænge. Vi kan blot konstatere, at her sker det, vi forventer sker, fordi evidensen fortæller os, når vi passer bedre på patienterne, så går det patienterne bedre. Så når vi bliver bedre til vores proces, så forventer vi, at resultatet også bliver bedre, og det er det, vi kan se her. Men det er altså ikke et bevis for en kausal sammenhæng mellem vital værdiobservationer og færre hjertestop. Her er et eksempel på noget helt andet. Jeg ved ikke, om det er aktuelt i Norge. I Danmark, der kæmper vi med at få patienter, som mistænkes for kræft, hurtigt i behandling. Det skal så hurtigt som muligt, så fort som muligt skal de i behandling. Og denne indikator måler, hvor lang tid går det i gennemsnit fra patienter bliver henvist til undersøgelse, til de har begyndt behandling. Og hvad viser diagrammet? Er der niveau eller retning? Der er retning. I kan se det, fordi midtlinjen er rød og stiplet. Er det den rigtige retning? Det er den rigtige retning, fordi tallet falder. Her ønsker vi at reducere den tid, det tager at komme i behandling. Så det er den rigtige retning. Så for at samle op. Kend dig selv. Hvad er det for en opgave, du skal løse? Er det et forskningsspørgsmål, du skal besvare? Skal du skaffe ny viden? Har vi brug for ny viden om, hvad der kan forebygge underernæring? Eller har vi brug for viden om underernæring overhovedet er et problem? Så er det et forskningsspørgsmål. Og så skal du bruge den værktøjskasse, der hører til forskerspørgsmålene. Eller er din opgave at implementere kendt viden? Hvis det er kendt viden, at det er en dårlig idé, at der går mindst 11 timer, der går mere end 11 timer fra det ene måltid til det næste, så er din opgave at sikre, at det ikke sker. Så er det en udviklingsopgave. Og så skal du have udviklerværktøjskassen frem. Og udviklerværktøjskassen, det er seriediagrammer og kontroldiagrammer. Og i øvrigt mange andre værktøjer, som vi ikke når at komme ind på i dag, men som I kan lære på Nordisk Forbedringsagentuddannelse. Er din opgave helt enkelt at rapportere til myndighederne, om I lever op til jeres standarder? Er det sådan, at patienter, der er indlagt hos jer, får målt vitalværdier, som I er forpligtet til? Så er det bare et tal, som myndighederne skal have. Det er en kontrolopgave. Så vid, hvem du er. Hvilken kasket har du på? Hvad er din opgave? Og forstå, når du arbejder med kvalitetsudvikling, at se alt som processer. Og lad være med at betragte de enkelte målepunkter som noget særligt, hvis ikke de er det. Kig på processen som helhed og stil spørgsmålet. Er der i denne proces tilfældig variation? Og hvis der er det, så er det forbudt at fokusere på enkeltmålinger. Så er det aldrig den enkelte måling, der er interessant. Det er processen som helhed.
Og en metode til at skelne mellem tilfældigt og ikke tilfældigt, det er at bruge seriediagrammer, som er det enkleste redskab. Som jeg siger, der er andre redskaber, men det kan vi snakke om en anden dag. Formålet med at skelne tilfældigt fra ikke tilfældigt, det er det vigtige, at vores strategi til at forbedre processen afhænger af, om det er tilfældig variation eller ikke tilfældig variation. Hvis variationen er tilfældig, så må vi diskutere med os selv og vores team og vores patienter og pårørende, er denne stabile proces tilfredsstillende? Er vi tilfredse med dette niveau? Hvis der er ikke tilfældig variation, så må vi spørge os selv, hvad er årsagen til det? Opgår det den rigtige vej eller den forkerte vej? Det var alt, hvad jeg vil sige om målinger. Og så vil jeg sige tak for i formiddag, og så har Marie lige et par afsluttende ord. Tak for i dag. Tusen takk til Jakob Andøy fra Danmark og København og Rikshospitalet. Jeg håber at dere har fått en smakebit av gangen på i et forbedringsprosjekt. Og jeg kan drive litt reklame for Nordisk Forbedringsagentutdannelse, som da er et samarbeid mellom Dansk Selskap for Pasientsikkerhet og Pasientsikkerhetsprogrammet, hvor vi inviterer klinikere til å følge utdannelsen over en periode på cirka 9 måneder med flere samlinger, hvor man kommer inn med et klinisk forbedringsprosjekt som man følger gjennom utdanningen og mottar veiledning og undervisning i forbedringsarbeid. Nå er det lunsj. Og det er det i en time, og så samles vi igjen her til plenumsesjon klokken 12:30 blir det. Tusen takk for nå.